Det jeg skal her, det er, at jeg skal køre gangeræs mod nogle andre. Og for at spille trykker jeg play her. Jeg kan læse en lille instruktion. Jeg skriver mit navn. Og så er jeg sådan set i gang med at spille. Jeg vælger et af de spil her og siger join. Og hvis jeg trykker her, så kan jeg ændre farven på en bil til et eller andet jeg kan huske. Måske sådan en turkis her, og så er jeg klar til at starte mit race. Og lige nu venter jeg på, at de sidste spillere her, de også bliver klar til at køre. Og så tæller den ned, og så er det ellers i gang. Og nu gælder det om så hurtigt som muligt at få svaret rigtigt på de her gange. Spørgsmål, der ligger meget godt i feltet lige nu. Og jo hurtigere man er, jo bedre placeret bliver man. Man spiller mod nogle andre rigtige børn derude. Så det er bare at få konkurreret alt, hvad man overhovedet kan i at være den hurtigste til at køre gangeræs her. Og der var vist en fejl.